så, som så er Kyllingecenteret. Og her er der en café. Nu har de set rigtig gode nachos. Den her café Bonita. Og inde i det her center er der også en kirke, hvor der er rigtig mange, der bliver døbt og konfirmeret. Og hvert sommer kommer der koncerter. Og nogen har også, hvad hedder det, været heroppe ved kirken for, hvad hedder det, hygge. Fordi der er alle mulige ting, du kan lave herinde ved kirken. Du kan... Der, altså, der var engang noget med sådan en højtaler. Du kunne connecte din telefon med Bluetooth til. Og så kunne man sidde 5-6 personer inde med sådan en lille ring-agtig noget. Ja,